Hvad er FDF? Altså, der er mange fra vores klasse, der kommer til at kalde det for FPF i stedet for D. Det er en slags spejder, men i en kristen form, hvor man så laver alle mulige sjove ting. Hvad laver man til FDF? Vi er ret meget udenfor. Vi laver bål, og måske rigtig skumfiduser og laver mad. Vi har været nede og fange hæletusser, Og vi hopper i vandet. vi leger ret tit, og vi gør forskellige aktiviteter udenfor. Man lærer sådan ting om naturen, og man bliver gode venner med nogen, som man måske ikke kender i forvejen. Man kan tjene mærker her, fordi vi har gået sådan 3,9 kilometer. Det her med sådan et musikmærke, fordi så har man sådan bevist, at man kan det. Vi er på lejre nogle gange. Man spiser sammen, man sover sammen, ja, det er virkelig hyggeligt. Yeah. Man får rigtig godt fællesskab, og man glæder sig til det. Vi ses til FDF i Holstebro.